Hej, vi er i Skillinge Bakker. Yay! Og det er så fedt. Og det er så fedt. Og vi skal, så ser vi lige på et kort her. Ja. Og det er noget med, jeg tror vi tager den, der hedder Øhavsstien, ikke? Øhavsstien. Og velkommen til Amalie Maries videodagbog. Yeah! Hej hej. Hej. Se, den her busk. Ja. Eller vi har valgt at kalde det græs. Græsbuske? Fordi den er grøn. Mm. Ja, og det er ikke noget, man ser så tit. Nej. I hvert fald ikke om i din baghave. Det er let. Nej, vi er jo simpelthen på vej derud. Det er målet. Vi har det selv så at vi går i en abe. På en strand. Det er jo for mit vedkommende familieagtigt for mig. Marie, se der! Den løber der! Så se den? Ja! Den løber simpelthen op. Altså okay, vi har ikke fundet nogen køer, men vi har simpelthen fundet en hjort. Ja. På vores mission her i dag, her i Skillinge Bakker, så er det simpelthen at finde dyr. Og som I kan se, så har vi allerede fundet en lort. Jeg tror faktisk lidt, det er en rester fra en hest. Det kunne også være sjovt at møde nogle ryttere. Ja. Der er ikke så mange lige nu. Men er det ikke, vi satser på at finde nogle køer også? Okay. Jo, køer. I hvert fald køer. I hvert fald køer. I hvert fald køer. Flotte. I hvert fald 60, I hvert fald 60. Hej hej. Hej. Det kan jeg ikke finde ud af det. Meget sjældent. Det er, og det er meget hårdt. Meget hårdt. Mm. Og så har vi set en cyklist. Mm. Han prøver at køre ned ad bakken om bag på den anden side. Meget stejl bakke faktisk. Men det kom ikke til at ske. Nej, vi var klar på til at ringe 112, hvis det var. Ja. Den er kilde. Nej. Har altid været der. Lige siden. Ja, det er rent vand. Du kan faktisk, det er kildevand. Vi kan lige prøve at smage en gang. Ja, det smager ligesom kildevand. Prøv at smage det, Marie. Der er ikke salt i eller noget. Det er helt rent vand. Andet end, altså det er jo så beskidt, at det, altså det har jo kørt igennem alt det der. Men det er ferskvand, og det smager ikke engang af jern. Det smager rigtig vand. Det smager af vand, du kan få fra hanen. Og Marie vil se, hvor overrasket Så hun hvis vi er. er på overlevelsestur en nap, så ved du, hvor du skal finde din. Det er her. Men nu kører vi videre. Marie, hun vælger at løbe. Det er fordi, så går det hurtigere.